Velkommen til denne nye serie fra Vaulten.dk. Yeah! Wow! Ja. Øhm, det her det er Feed the Beast. Jeg vil hellere spille Feed the Beast end Minecraft. Altså normal Minecraft. Øhm, fordi normal Minecraft synes jeg er ved at blive lidt for kedeligt. Så ja. Så jeg begynder at spille Feed the Beast. Der er lidt mere udfordringer og gode maskiner og god energi og solpaneler og skidt og lort. Så lad os se hvad vi har her. Her har jeg landet før. Så tre... Det har jeg kraftet, men jeg har landet her før. Her gravet et hul lige der. Der. Gravet en mine ned, tror jeg. Det har jeg kraftet med. Fuck, hvor pudsigt. Nej, hvor pudsigt. Nå. Det var jo nok bare en normal Minecraft. Fedt, fedt. Ja, vi bliver her, kan jeg godt mærke. Ja. Det gør vi sgu. Vi bliver her. Vi har fundet det sted. Vi skal være... Fuck, de træer, de er så fucking høje. Sker der, mand? Ja. Vi fælder det her, det er træ. Træ. Det smager godt. Det smager sygt godt. Det smager dejligt. Nå, sådan her. Der. Bum. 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 En. Sådan der. Næste trin. Smask. Må vi lige slamre den ned. Hvor skal vi slamme den ned henne? Skal vi lige gøre det lige... der, tror jeg nok vi gør det. Så kan jeg lige lave en økse. Der. Pickaxe. Der. Skal jeg faktisk lige have kisten igen. Der. Og sådan en skavl. Jeg tror sgu jeg lave en skavl. Så har jeg lige de basale. Jules! Undskyld. Sådan der. Derovre. Der skal vi over her. Men vi skal lige have lavet... Jeg laver lige et rigtig pænt jordhus. For der ikke kommer et eller andet zombie raper også. Der. Så noget sten til nogle tools. Det... tror jeg, det er det, vi starter med her. Og så... Og vi skal lige sætte et ur, og vi laver den på 20 minutter. 20 minutter. Cirka. Tror jeg. Okay. Ja, det gør vi. Nu må vi jo bare nyde tiden. Som vi skal grave i. Det kan vi ikke gøre endnu. Der skal vi have iron, tror jeg nok. Okay, jeg skal lige lave en ny, i hvert fald en ny hakke, fordi, eller pickaxe, som den rigtige hedder. Det der shit her, det fyrer vi ud i vandet. Det ser fandme sjovt. Fyr ud i vandet der, værsgo. Nogle folk skal jo også have lidt. Blæksprutterne skal jo også have lidt, ikke? Så nu har vi også reddet lidt naturen. Jeg tror faktisk, vi vil lave vores base, hvis man kan kalde det sådan, under jorden. Jeg er utroligt dårlig til at lave diverse huse og shit og lort. Der er de der. Ej, jeg hader det. Hader dem. Jeg tror bare, nu har jeg fundet... jeg har fundet en grotte. Nej, det er bare sådan der fucking shitty ting her. Fuck noget lort. Vi skal stadig have den fucking lort. Nå, vi jumper op. Går over og finder noget kul. Stadig højlys dag. Og der kører. Ej, hvor godt. Nej, hvor godt. Jeg må selv, mand.
kan jeg også sige. Der er fandme flere køer. Cow party, mand. Der er en grotte her. Nej, hvor spændende. Det lyder ikke godt. Kul. Dejlig kul. Kul til mig. Jeg vil håbe, I kan lide min nye serie. Jeg vil lave det til en serie. Nu vil jeg fandme smide nogle videoer op og sige, her er jeg. Men her til sommer, videre hen i sommeren, er der nogle weekender, jeg ikke kan lægge noget op i, fordi der er jeg ikke hjemme. For det sker til... Først mener jeg skal til... Jeg har lige været i Frankrig. Det var skide hyggeligt, som nogle utrolige awesome mennesker. Vi sov hos... Ej, nu kan jeg godt sige, hvad jeg laver. Jeg kører på rulleskøjter. Det lyder lidt homoagtigt, ikke? Men det er fandme sjovt. Ikke bare... Ja, nu kører vi rundt og laver tricks og sådan noget. Nej, fandme nej. Jeg laver inline speed skating, hvor vi kører hurtigt på rulleskøjter. Det er lidt badass, kan jeg godt mærke. Så jeg lægger ikke nogen videoer op, hvor jeg kører, fordi jeg kører simpelthen en mongol, ikke? No shit. Så lad være med at spørge om det, fordi jeg lægger ikke nogen videoer. I det der biogas, man kan lave det der. Ja. Det her, det er sgu et meget godt sted, jeg lander her. Jeg skal lige have fældet det der træ her, kan jeg godt mærke. Det er lidt sulten for at blive fældet. Kan mærke det. Ja. Jeg var lige i Frankrig og kørte et løb, stævne. Så jeg er ikke bare sådan en, der sidder foran computeren hele dagen. Jeg laver sgu også noget. Jeg ved ikke helt, om jeg kan få det til at hænge sammen. Håber det. YouTube is that shit. Nu kan jeg så ikke nå mere. Great. Nå. Jeg lige går over lige og bygge et lille skur. Og så grave ned. Og så bygge the safe room. Vi skal have en fakkel der. Den lyste ikke. Jeg buggede. Jeg ved. Der. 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 Og der. Og vi graver fortsat. Vi skal finde noget jern. Som vi kan bruge til at skaffe nye ressourcer. Jeg tror lige, vi bygger the main base. Jeg tror, vi bygger basen her. En firkantet lille rum her. Og ja, der kommer også noget på den her kanal. Eller på min kanal her, ikke? Fuck det, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Det jeg skulle til at sige, det var, at der kommer noget med servers. Jeg har en server sammen med en god ven. En jeg også kører på rulleskøjter med. Der hedder Andreas. Vi har købt en server. Jeg ved ikke, om den virker mere. Det er et stykke tid siden. Men vi havde tænkt os på et tidspunkt at optage lidt inden fra den. Vi har en query allerede og skidt og lort. Hvor mange var det? Det var 6 her. Det var... Yep, son. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, for langt. Fuck. Nå. Fuck det her. Jeg synes, vi mangler lidt løs. Hvad er det for noget? Nu vil vi lige gravel her. Lorte gravel. Nå. 1, 2, 3. 4. 5. 6. 1. 1. 2. 3, 4.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Jepsen! Jepsen. Så skal vi lige op og hente tingene heroppe. Lige lave en bedre indgang. Nogle zombier? Nej. Fuck yeah, zombies. I go underground. Sådan der. Der er der ikke nogen zombie-vævser, der kan komme ned til mig. Det skulle dejligt. Så skal jeg bare grave ud her, så kan jeg lave af det. Fuck. Kisten der. Der. Aluminium. Her. Vi må lige lave dem her til nogle planker. Lave 20 til dem, så jeg kan have 10 tools. Jeg tror sagtens vi kan lave 3, for det kommer at vi i hvert fald til at bruge. Sådan der. Ja. Jeg håber, det bliver en succes, den her. Jeg vil virkelig gerne have den her Let's Play til at blive god. Håber på, der er nogle folk, der kigger på den. Hvis der er nogen, der har set den her kanal, som ikke kender CY Gaming, gå ind og tjek dem. De er super seje. Det er 2, tror jeg, der har den. Jeg kender den ene. Går i parallelklasse med ham. By the way, jeg går i 9. klasse, så der er også noget skole. Så ja, det kommer nok. Det er selvfølgelig en udfordring, ikke? Men det går nok. Det kommer til at tage lang tid, kan jeg godt mærke. Der er rigtig meget lortesten. Når jeg også lige får indrettet det herinde, så Oha. Godt mærke, der skal en fakkelbærg lige der. Her det var godt sat, det der, synes jeg. Sådan der, så kører vi. Det kan også være, miner det her off-cam. Lige miner det ud, så jeg har fundet. Og ja, jeg tror, jeg miner det her ud off-cam. Og så kommer jeg tilbage efter den her episode slutter jeg. Der er en ny episode. Så så tror jeg, jeg vil mine det her off-cam, så I ikke skal glo på det. Hvad fanden er det der nu for nogle års? Eller krystaller, eller hvad fuck? Der blev mørkt. Jeg havde det der. Gravel. Jord. Here we go. Jeg håber snart. Jeg er utroligt, der ikke kommer noget jern. Jeg synes altid, der er utroligt meget jern. Men selvfølgelig, hvis der ikke er jern, så er der ikke jern. Jern, kom nu. Ja. Det bliver en let's play der, så håber I ser det shit her, og vi skal lige have lavet en bedre ovn. Jeg ved ikke, hvad for en energi jeg vil køre på endnu. Det finder jeg sgu nok ud af. Bum, smask. Brænder lige noget sten. Jeg skal bruge noget sten til at smuksere det. Jeg er glad for, at I så med. Vi ses i næste episode af Feed the Beast med Volsten.dk.